Velkommen til Mobilmødet. Globale, enkle og abonnementfri telefonmøder med fantastisk lydkvalitet. Kom i gang med det samme med 2 enkle trin. Vælg først en dato og en hvilken som helst 8-cifret mødekode, f.eks. dit eget telefonnummer. Inviter de andre deltagere og giv dem koden. Når mødet skal starte, ringer deltagerne ind på mødenummeret. Mødet starter automatisk, når den første deltager indtaster mødekoden. Man skal hverken oprette sig som bruger eller reservere mødet. Det er koden, du vælger, der opretter mødet. Hvis mødet er internationalt, ringer mødedeltagerne ind på det lokale mødenummer i deres land. Så længe I bruger den samme mødekode, bliver I forbundet på tværs af lande. Du kan styre telefonmødet direkte fra din telefon ved hjælp af funktionskoder for lydstyrke, deltagerantal, optagelse af mødet og meget mere. Vil du dele en præsentation eller dokument online under mødet? Intet problem, det kan du også gøre. Og når dit telefonmøde er færdigt, lægger I bare på. Så enkelt er det. Der er ingen kontrakter, og hver deltager betaler kun for deres eget opkald til deres eget teleselskab. Der er ingen regning for mobilmødet, medmindre du vælger at opgradere til en kundetilpasset løsning, der giver dig adgang til flere lande og funktioner. Mobilmødet.dk. Verdens største abonnementfri mødetelefon. Du vælger koden, så er I klar.